Det jeg sagde, det var patienten ned og læg. Patienten op i nakkestøtten. Indstil nakkestøtten. Og så var der noget med den her fodplan. Indimellem, når jeg er ude og besøger jer, så kan jeg opleve, at jeg ved ikke, om de skal have en patient. Patient? Hvem vil være med patienten? Ja, det er jeg. Og det her med at bare lægge stolen ned på forhold, det er jo også en god måde at få det. Så ligesom at sige, den kan ikke komme op i dag, så du er nødt til at lægge dig selv. Det sker der lidt noget andet, end når man bliver kørt tilbage. Godt. Du skal komme lidt længere op af mig. Yes. Godt. Hvis du nu... Når Camilla ligger her nu, så er nakkestøtten ligesom bare i forlængelse af resten af stolen, ellers så komme nærmere. Og det vil sige, at jeg kan bare få fingrene her ind under nakken på Camilla. Der er ikke noget som en støtte, det er kun baghovedet, der kører den her vej. Så der vil jeg rigtig gerne have, for at Camilla slapper ordentligt af, at hun har støtten længere nede, så du skal faktisk komme lidt længere opad. Nej, stadig. Yes. Og så holder jeg væk herinde, når jeg indstiller nakkestøtten, så ikke, altså du kan mærke forskel, hvis jeg gør sådan her, eller hvis jeg gør sådan her, ikke? Men det er vi ikke aftalt. Nej. Camilla sagde, at det var mere behageligt her. At nu er støtten hernede på kraniekanten. Hvad hedder det? Den nederste profil her. Det falder godt lidt. Den nederste pind her, den går sådan, altså skråt nedad, dunket hernede. Og så er det rigtig vigtigt, at støtten den er heroppe på kraniekanten. Det jeg kigger efter nu, det er, at Camilla kigger, når hun ligger hernede, så kigger hun lige op i loftet. Og så kigger jeg på oversiden af hendes tænder. De ligger vandret. Så tænker jeg, at det her, hun slapper godt af her, hun har støtte her. Jeg har god plads ind under stolen. Det er perfekt, når jeg skal hele vejen rundt i bunden og lave noget. Så det vil sige, når jeg skal undersøge, når jeg skal pusse af, når jeg skal have ting, hvor jeg skal hele vejen rundt, vil jeg gerne have Camilla her. Så kan det være, at nogle af jer tænker, hold op, det er godt nok, hun er godt lidt højt oppe. Og nogen, der tænker det? I forhold til? Nej. Jeg oplever rigtig mange, der har ligesom patienten nede. Jo længere ned patienten kommer, jo mere skal jeg bukke nakken. Så er der rigtig mange, der er glade for det her. Jeg synes, det er rigtig vigtigt. Det vil sige, at jeg skal have armen godt nedad, for det har jeg lært på skolen. Jeg kan ikke rigtig få benet så godt indunder, så jeg kører lige fodpladen herude til siden. Og så kan jeg sådan her. Så jeg laver en hel masse skævhed i hele min krop, og jeg skal bukke nakken for meget. Men hvis nu vi siger, jamen det med synsergonomi, det her, det er den afstand, jeg gerne vil have ned til tanden. Så den afstand, jeg har her, den kunne jeg jo bare flytte herop i stedet for. Så jeg kører, Camilla, det går jeg op ad. Og jeg tager fodbladet med ind under, så jeg kan sidde her og have den her vej, have lidt afstand her. Så ikke helt ind til maven, men lidt afstand den her vej, og så gengæld er hun kommet højere op. Det jeg til gengæld skal være rigtig god til, det er at svede i hænderne her. At jeg støtter på Camilla, og jeg ikke har hænderne svævende henover. Så at jeg støtter på hende, uanset hvor jeg sidder. Jeg har lidt afstand, så jeg kigger mere den her vej, og så kan jeg jo flytte på Camilla også, hvis det er, jeg gerne vil have hendes hoved til at dreje. Hvis I lige... hold i gang med at opstå det. Så tager jeg armen lige frem. Yes. Og så kører I armen lige så stille ind, slapper af i skuldrene, kører lige så stille ind, så kan I mærke, at der er sådan et sted, hvor skuldrene hviler. Her kan jeg sige til alle jer, der er alt for tynde og alt for unge, at der giver 18 år også en vis med bryster. Altså de får til den her vej. Altså specielt hvis man dropper alt det der bøjlebehov der. Så har man simpelthen en lille pude, hvor man kan hvile armene på. Og I andre, der ikke har puden, kan måske stadigvæk godt finde det her sted, hvor I slapper lidt af. Så kig lige ned på jeres negle. Yes.
Det I stort set alle sammen gør lige nu, det er, at I brugt rotation i jeres øjne, og I brugt jeres nikkeled. Altså det vil sige ledet helt op i øverste del af drivhusøjlen til at kigge ned på jeres hænder. Det vil jeg rigtig gerne have, at I tænker på mandag, når I sidder med patienten. I skal huske jeres nikkeled. Det behøver ikke at være det der, altså I bruger det i stedet for det dernede. At man bruger rotation i øjnene, bruger nikkeled, og så får patienterne lidt højere op, end I måske er vant til. Og så brug, hvad man end kan finde herinde, eller ellers er et par skulderpuder ind under trøjen, så man har sådan en støtte, så man slapper mere af. Jeg vil gerne sætte den igen. Det der bare er, det der er rigtig vigtigt. tænker jeg også på prøve. Det der er rigtig vigtigt, når I gør det, er, at I sørger for, altså hvis patienterne kommer lidt højere op, at I sørger for at holde støtte på patienten, lige så snart I kan komme til det. For ellers bliver det hårdt for skuldrene. Så for hen over patienten laver I den her. Slapper af, og så placerer patienten der. Lidt afstand, og så kigger mere skråt fremad. Det er præcis den samme afstand, jeg har nu, som jeg havde før, hvor det var i den her. Nu har jeg undersøgt Camilla, og jeg kan se, at der er noget voldsomt ballade op i overklippen. Så når jeg skal have lave behandling i overklippen, så vil jeg jo gerne have Camillas hoved længere tilbage. Yes. Så kan jeg få den. Ja, så er det godt. Så en lille smule op. Jeg kan ikke sige det med. Det ligger meget. Det er slået af, at jeg godt har det. Det gør det. Største det gør det, ikke? Kan jeg godt have. Yes. Her kan jeg virkelig se noget i overkæben. Op i næsen. Og det kan godt være, at Camillas hoved er meget langt tilbage i forhold til, hvad nogen måske vil være med til, men det er den her retning, vi skal, når det er overkæben, I arbejder i. Så hvis nu, lad os sige, Camilla hun sagde, det er godt nok voldsomt det her. Nå, er det lidt langt tilbage, det kan jeg godt se. Sådan her. Var det bedre? Ja, så Camilla så. Og jeg har stadigvæk den der vinkel tilbage, så det passer med overkæben. Camilla er lukket af i skaldet, så der er ikke noget at være bange for. I kan kaste ting og sager dernede, og hun slutter det ikke. Næsten. Der er så lige det der arbejder bare her, med de der søde damer på 80, 90, 100 eller mænd. At der kan jo godt være nogen, hvor der ikke der er ikke noget, der kan lukke sammen hernede, eller så der skal man måske være lidt mere varsom med at lægge dem helt så langt tilbage, men ellers, andre patienter lukker det jo sammen her. Når det så underkæben skal lave noget i, så er der mange, jeg oplever, der begynder at sætte patienten op. Hvis jeg begynder at køre patienten op og sidde, så ryger jeg også længere om den her vej, så er det ikke så meget plads længere. Der vil jeg rigtig gerne have, at I stadigvæk holder den her vandrette patientstol, og så er det nakkestøtten, der laver det i stedet for. Der trækker jeg nakkestøtten lidt ud, løfter Camillas hoved lidt op. Så jeg løfter hendes hoved lidt mere op, og så giver jeg hendes støtten igen nede på kraniekanten. Altså hernede, stadigvæk støtten. Når Camilla så lukker op her, så bliver det underkæben, jeg kan se. Nu kommer hendes hoved lidt højere opad, så nu kører jeg hende bare lidt ned, så det stadigvæk passer med den højde, jeg gerne vil. Sådan vil jeg rigtig gerne have, at I ligger jeres patienter. Er det det, I gør nu allerede? Ja, perfekt. Så er der en grund til at snakke lidt om det. Tak for det.